Seriøst? Jeg er nødt til det. Jamen nu er vi 5. Thomas, du skal skifte hold igen. Altså, Markus, du skal skifte. Fordi vi er 5 mod 3. Vi er 5 mod 3, og mig og Oliver. Jamen, skifter Thomas nu. Wow, lækker. Nu gælder det nok. Godt. Nej. Det hedder Warrior. Det hedder Warrior. Warrior. Hvad er det? Wow. Det er Jeg har 2.000 penge. okay, så skal vi spille lavere det. Ja, skal vi gøre det? Så ind og options. Land, hvad er det? Jeg var ikke meget bedre. Hvem? På chok? Ja. Og jeg synes, man ser, at vi fyrer af. Nej, det er helt. Ja, det bør vi. Drenge, bare luk alle jeres Instagram-programmer ud. Ja, vi har også gjort det. Stadigvæk. Hvem er det her? Det er, at man er sammen, og at vi sidder og spiller og hygger bare alle sammen. Og noget, vi alle sammen godt kan lide, fordi... Og at jeg ikke går på hold med Mathias. Ja. Så har det fedt også at vinde, jo, selvfølgelig. Hvor Mathias den nu? I LOL. Det er noget af det bedste. Så er mine venner. Ja! Og jeg spiller computer, og jeg har sammen med mine venner.